Udover faste gafler, så kan du få sideskift og gafferflytter med sideskift. Denne type her er et sideskift, hvor du manuelt flytter gaflerne, hvis du har behov for det. Den her er rigtig givende, hvis du bare har behov for at køre med de samme paller, men skal kunne sætte dem fra den ene side til den anden side. Det her det er en gaffelflytter med sideskift, som både kan lave sideskift, men også sprede samme funktion. Prøv at lave sideskift. Og så er det samme. Den er rigtig brugbar, hvis du har forskellige slags paller og tit er ude og rykke dine gafler, så vil du kunne gøre det her hurtigt.